Her har jeg så Lucky, min hest, og nogle af hans venner her, der står og kigger. Vi bor i den lille stald i Frankrig, for der bor jeg. Der er ved at blive bygget nye bokse. Det er sådan en lidt primitiv stald, meget westernorienteret faktisk, men har også klassisk både spring og dressur på programmet. Med en lille bitte rideklub. Det er mest til vores børn faktisk, hesteejernes børn, og så kommer der en lille skare folk, der faktisk gerne kører langt for at komme herhen, fordi at den ansvarlige ridelærer, hun simpelthen er så sød, at man godt gider at få undervisning af hende. Og hun er en fløjtshandske, skal man sige, fast hånd i fløjtshandske, eller hvad man siger. Hun forstår at sige tingene, så man ikke tager fejl, men så man heller ikke bliver sur eller ked af det. Og så går det jo frem her med ens ridning på den måde. Og vigtigst af alt som hesteejer, så stoler jeg simpelthen 200% på dem. De elsker dyr, de tager sig godt af min hest hver dag. Han kommer på fold mindst 4 timer, det er nok snart 8 timer om dagen. Og de ved, hvordan man skal tage sig stort og småt. Så her er vi glade for at være. Vi har været her et år nu. Så mangler vi et ridehus, men til gengæld har vi noget skov. Så det er vi glade for. Og Lucky, han har altså travlt med at græsse, for vi har været ude at træne. Han har været rigtig dygtig i dag, så nu får han lov at græsse altid efter vi har været. Og så ses vi på morgen. Godt, Lucky. Tak for i dag.